Robben inde på banen før det Victor Jensen. Den her gang Morten Frandrup. Det her er en god situation. Han vil gerne ind til venstrebenet selvfølgelig. Gustav Isaksen, det er plads, og så også 1-0 til Danmark. Situationen for et øjeblik siden var kun en forsmag på, hvad der ventede grækerne. Og du sagde, det var en perfekt situation.